3, 2, 1. Udgivelse. Mit navn er Tina Ibsen. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Og vi er værter på podcasten Rumsnak. Og så har vi lige skrevet bogen Danmark i rummet fra Tycho Brahe til Andreas Mogensen. Det her det er en bog, der handler om rumforskning, rumteknologi og rumforretning. Alt godt fra rumnationen Danmark, lige fra mørkt stof og sorte huller til månehabitater og satellitdata og tusind andre ting. Vi kigger både tilbage i tiden, kigger på tiden fra Tycho Brahe og frem, og så kommer vi med nogle af de bud på, hvad fremtiden inden for rumfart kommer til at se ud. Danmark i rummet af Tina Ibsen og Anders Høgh Nissen. Køb den før din nabo.